Summer comes, winter fades. Here we are, just the same. Don't need pressure, don't need change. Let's not give the game away. There used to be an empty space, a photograph without a face, but with your presence and your grace. Kina, hjemland for over 1,3 milliarder mennesker. Småbørn og gamle, fabriksarbejdere, forretningsmænd og fine kinesiske fruer side om side. Alt i alt udgør Kinas mennesker næsten en femtedel af jordens befolkning, og der kommer hele tiden flere til. Men med et areal på omkring 9,6 millioner kvadratkilometer burde der vel være plads nok. Det er der også næsten i dag. Men har der altid været det? Lad os gå lidt tilbage i tiden. Året er 1979, og Kinas befolkningstal stiger som aldrig før. I gennemsnit får hver kinesisk forældrepar 5 børn, men forældrene har slet ikke råd til at mætte mange nye munde. Millioner og atter millioner ryger direkte fra statskassen og ud til børnehjem og børnehaver. Og pladsen er også ved at blive trang, specielt i storbyerne. Der er ikke nok boliger, og flere kinesere ender på gaden. Igen må regeringen træde til og øge hjælpen, altså pengene til nye massebyggerier, fattigdomshjem og folkekøkken. Kinas ellers fornuftige økonomi, skabt gennem årtier af omhyggeligt kommunistisk styre, er på vej mod at krakelere. Regeringen beslutter at foretage en national folketælling, og resultatet er klart. Befolkningstallet er steget med næsten 20% siden sidste tælling. Der må gøres noget nu, hvis ikke landet skal drukne i mennesker. Men hvad skulle de gøre? I flere uger blev diverse vanvittige løsningsforslag bragt på bordet. Til sidst nåede regeringen med Hua Guofeng i spidsen til enighed. Den berømte og berygtede etbarnspolitik blev indført ved lov, og det samme gjorde straffene for ikke at overholde. Altså overbefolkning i Kina er også sådan lidt mere komplekst end som så, fordi man kan sige, at de senere år har det på grund af etbarnspolitikken, så har man jo faktisk hindret, at der er blevet alt for mange mennesker i Kina. Og det har man jo gjort, fordi man ville hindre, at folk kom til at sulte. Tilbage i 1950'erne, i slutningen af 50'erne, der havde Kina en lang periode, hvor der var hungersnød, og hvor der var rigtig mange mennesker, der døde. Og det er nogle af de der historiske ting, de har taget med, som har gjort, at man faktisk der i slutningen af 70'erne besluttede etbarnspolitikken. Og det har klart hjulpet. Det er svært at sige. Regeringen siger, at man har hindret 400 millioner ekstra mennesker i Kina ved at indføre etbarnspolitikken. Men der er nogle andre, der siger noget andet. Nogle siger, at måske er det kun 100 millioner, fordi det har også noget at gøre med, at Kina har oplevet en økonomisk udvikling, som gør, at der er nogle naturlige ting, der gør, at man lader være med at få så mange børn, fordi det ikke er nødvendigt på samme måde, som hvis man er sådan en rigtig uland. Vi har spurgt nogle helt almindelige danskere ud om deres holdning til etbarnspolitikken. For mener vi egentlig her i Vesten, at det er okay? Og hvis ikke, hvorfor har vi så aldrig gjort noget ved det? Synes du, det er den bedste løsning for at løse overbefolkningen, eller har du en bedre løsning? Jeg tænker, det er i hvert fald en meget barsk måde at gøre det på. Og sådan umiddelbart har jeg ikke nogen bedre løsning. Og jeg tænker også, at her i Vesten, hvor I bor og jeg bor, der har vi et problem med, at vi faktisk ikke får lavet børn nok. Det er jo sådan lidt skørt. Ja. Hvad synes du om, at piger er de mindst ønskede børn? Jeg synes, det er ret dårligt, fordi det er ret kønsdiskriminerende, at piger og drenge ikke kan få det samme job og det samme. Selv bestemmer, når de giftes og sådan noget. Ja. Kender du til etbarnspolitikken i Kina? Ja, det gør jeg. Ved du, hvorfor den er blevet indført? Jeg tror, det er noget med, at de ikke vil have alt for stor overbefolkning i Kina. Det vil i hvert fald være meget logisk, hvis det var den grund. Hvordan har du oplevet det, når du har været i Kina? Ja. I forhold til? Ja, etbarnspolitik. I forhold til etbarnspolitikken? Ja, overbefolkning. Ja. Jamen, jeg har oplevet det på den måde, at altså, de kinesere, jeg kender, de kan fortælle om, når de har været børn, for eksempel, det store pres, de har følt på sig. Fordi de har en hel familie, der har store forventninger til dem.
De skal klare sig godt i skolen, og der er ikke noget, der hedder fritidsaktiviteter. De er simpelthen blevet hentet fra skolen. Lige når skolen har været slut, så er de blevet bragt hjem, placeret foran skrivebordet derhjemme, og så kunne de ellers fortsætte med deres studier. Om aftenen har de taget ekstra kurser, og familien har brugt alle deres sparepenge på at uddanne det der ene barn, de har. Så hvis det her ene barn så ikke klarer sig godt, så er det et problem for familien, fordi de taber ansigt, men det er også et kæmpe stort problem for det enkelte barn. Så det der pres, der har ligget, det er noget af det, som jeg sådan hører fra dem, jeg kender, som de synes har været hårdt. Og så det behov, når de så er blevet ældre, selv har fået børn, for at man skal ud og tjene penge til det her barn, for at det her ene barn kan få så en god uddannelse, gør, at de jo tager langt væk mange gange og arbejder måske i udlandet for at tjene gode penge, så betyder det faktisk ikke ser deres eget barn, så barnet bliver opdraget hos bedsteforældrene. Som man kan se, er der bred enighed hos danskerne om, at etbarnspolitikken burde have været undgået. Her i verdens lykkeligste land sætter vi fokus på de bløde værdier, som søskendekærlighed og mindsket pres på de unge. Men alligevel er der ikke nogen af personerne, der går direkte imod etbarnspolitikken. Ingen af dem har et bud på en alternativ løsning, som Kina kunne have brugt dengang i 1979, hvor noget tydeligvis skulle gøres. Jeg er jo bare noget就是弄了不知道的人，其实那哈人就是不知道的就会员了嘛哈，会员里边有吧，就那样。Det er nu 22 år siden. I dag viser Jiang Fengfang rundt i den landsby, hvor det skete. På husmure finder man stadig myndighedernes advarsler mod at bryde etbarnspolitikken. I denne landsby var straffen typisk, at familiens hus blev revet ned. Hun havde intet valg. I 6. måned gik hun derfor på det lokale hospital. 因为有头发了，都黑了，那头发都冲黑了。还是男孩，我还看了呢。我当时吧，我就哈生命没他说的了，就说，生命他说的哈，我就那不是人家就打好了那妈肚子上打好针，哎呦那针他刚好了都，哎那针还得好的那样了，打在他头上哈，哎呀。生命我的哈，哎呦，我就想他说就生命他说来了。在家的，有俺大背嫂不是啊，有背着我又上来一擦床的，不是拿着孩子又上床。I 20 år holdt Jiang Fengfang historien for sig selv. Mange andre har lignende historier, så hvorfor tale om det, siger hun. Hvad mener du om, at piger får abort i 6. måned? Gravide piger. Ja. Altså personligt, så og set ud fra en dansk synsvinkel, så er det jo helt forkasteligt og etisk uansvarligt, og det må man jo ikke i Danmark, altså ifølge vores lovgivning. Så det synes jeg, men jeg synes, det der er helt det store problem også, det er jo den måde, det er sket på i Kina, for eksempel, at man har tvangsaborteret og altså uden forældrenes ønske. Så der har været nogle grimme sager i Kina omkring det. Så selvom vi her i Danmark måske snarere står med det modsatte problem, altså et faldende befolkningstal, ville vi så ikke have gjort det samme i deres situation. Ingen kan vide det, og forhåbentlig kommer ingen nogensinde til at vide det. Men det er stof til eftertanke for selv de mest kritiske. There used to be an empty space, a photograph without a face, but with your presence and your grace, everything falls into place. Just please don't say you love me, 'cause I might not say it